I fik 45 minutter til at lave en dejlig ret med 4 af de råvarer, som Eve havde medbragt, nemlig porre, pighvar, blåmuslinger og citrusurter. Og det ser rigtig godt ud. Men jeg kunne godt lige tænke mig at høre dig, Eve, hvad har du fået ud af de 4 varer? Jeg har lavet dampet pighvar med en sauté på porre, muslinger og findekød fra pighvar. En skummende muslingesauce og så citrusurter på toppen. Ej, Eves rand. Hold op, den er smuk. Altså, lige så flot som ham. Nu glæder vi os til at se, hvad I har fået lavet. Godt hold, hvad har I lavet? Vi har lavet pighvar dampet i ovnen med muslinger, porre og så en beurre blanc. Jeg håber, de fremhæver en god sauce. Ja. At vi har brugt alle elementer på en god måde. Ej. Jeg har også ben med. Nej. Der må aldrig være ben i fisk i Masterchef. Så der er vi dømt ude. Det er rødt kort lige der. Den første filet, du kom op med, det var godt, du ikke serverede den i hvert fald. Det var gået en del bedre her. Den er lige akkurat færdig. Så det er jo perfekt, hvis det er den præcision, man ønsker at arbejde ud fra. Til gengæld så var der lidt ben i. Resten af garnituren forstår jeg måske ikke helt, hvorfor I ikke har samlet det lidt mere, i stedet for at sprede det sådan ud. Blot hold, jeg synes, at jeres pighvar, den er tilberedt fint. Den må ikke få mindre. Men det er et no-go, at der er ben i fisk. Og man kan bare sige, at i en fladfisk, det er det nemmeste at filetere. Vores vindechancer er i hvert fald mindre nu, Ja. end det har været før. Rødt hold, hvad har I lavet til os? Vi har lavet en pighvarrulle med blåmusling, porre og en beurre blanc. De smager på vores sauce, og de smager på vores porre, Det går ret meget ud og af den fisk. går udenom fisken. Så ved man egentlig godt, det løb, det er kørt. Det er godt fornemme, hvad der er der. Ja. Den er jo rå. Jeg har ikke lyst til at spise rå fisk, medmindre jeg er på sushi-restaurant. Ja. Jeg var sikker på, at det her det var en skide god ret. Og at den så er rå. Porrene smager virkelig dejligt. Dejlig konsistens, sådan cremet. Det vil virkelig have overrasket mig, hvis de ikke kunne lide den. Ja. Det der er skønt ved en beurre blanc, det er den her fedme, og så den lige har noget kant og noget syre. Der er nok lige kommet syre nok i her sauce. Morten og Emil, hvor er det ærgerligt, den er rå, fordi det er sådan set det, der afgør retten rigtig meget et eller andet sted. Det, I skal tænke på, det er, at fisk skal have en maksimal kernetemperatur på 48 grader. Det der med at arbejde helt op i sådan, prøve at ramme 100-2-3 grader med damp, når man brager det, det behøver man slet ikke. Det kan stå helt stille og roligt og spille og blive færdig. Rødt hold får at vide, at de har rå fisk. Ja. Så lidt tavligt tænker man, hvad er så værst? Ben eller rå fisk? Nu må vi se, hvad grundhold har lavet. Jeg lavede pighvar med konfiteret og brændt porre med sauce lavet på pighvar og muslinger. Det er slået meget godt afsted med. Flot og stort stykke pighvar. Fint dampet. Måske lige en tand for meget, men det er egentlig udmærket. Ja, det er fint. Altså, det er helt klart fint. I forhold til at have ben i eller undertilberedt, så hælder det. Ja. Ja. Deres lille creme på brændte porre forstår jeg ikke helt. Jeg synes faktisk, det er lidt ærgerligt, at I har kommet den få, fordi det bliver mere sådan smagen af at slutte et bål. Det er jo sådan set også aske, så jeg forstår ham det godt. Ja. Grønt hold, et dejligt stykke pighvar. Egentlig en godt tænkt ret. Noget, jeg synes, der bærer den ret her, det er faktisk jeres sauce. Det smager bare godt. Den har en god konsistens lige netop til sådan en ret her. Der behøver det ikke at være blanket eller hollandaise tykkelse. Den har den her fiskecremes konsistens, som jeg synes er meget, meget velegnet.
Jeg er virkelig glad for, at vi dropper chefang. Ja, men enig. Det er godt kaldt. Det her, det er en unik konkurrence med på den måde. Det er første gang, vi gør det. Det at give jer lov til under jeres madlavning at trække hjælp og inspiration, det er en hånd, vi aldrig har rakt ud før. I lavede alle sammen retter, der var rigtig fint til igennem, men det forventer vi også af jer nu. At I kan de her ting i hovedet med at få sat retterne sammen. Vi er ikke så meget i tvivl om, hvad for en ret vi synes, der fungerer bedst. Det er sådan set den mest vellykkede. De andre, de skulle have kyldt deres tallerkener på gulvet, hvis vi skulle have haft skyggen af et håb. Ja. Det par, der er videre til semifinalerne. Det er grønt hold. Tillykke. Yes! Det er så fedt. Det er så fedt. Det var klart mit mål. Ja. Semifinalen. Altså, nu er det... Så er man ned med, hvor det sjovt. I 4 imponerede os mindst i sidste konkurrence, og derfor skal I nu kæmpe i elimineringsrunden, hvor vi finder ud af, hvilke 3 af jer, der går videre til semifinalerne, og hvem vi skal sige farvel til i dag. Jeg vil græde snot, hvis jeg skal hjem i dag. Jeg kan ikke bære tanken lige nu. Eve, vi har bedt om at tage en ret med, som vores deltagere de skal prøve kræfter med. Som altid, så frygter jeg, at desserten. Kom ned til det salgkøkken, så er jeg okay. Vil du ikke afsløre, hvad de skal lave? Selvfølgelig. Rådhuspandekær. Ja, der går det lidt i stå for mig. Det var nærmest, hvad jeg havde frygtet, at han har fundet en eller anden teknisk dessert frem, som vi skulle lave. Så det er måske det værste, der overhovedet kunne stå under den klokke der. Alle retter. Så tager du pandekager med hen. Hvorfor det? Det var faktisk den klassiske opgave, jeg kom op i, da jeg tog min svingprøve. Og det gik meget godt, så nu har vi sat den på menuen i restauranten og taget den med her i dag. Jeg er helt vildt lettet, da jeg kan se den dessert, vi skal lave. Jeg laver tit pandekager, så jeg er meget fortrøstningsfuld. Eve, hvad består din dessert af? Fyldte pandekager med en creme smagt til med citrus, frisk citrus, aprikossorbet og en lille nougatin. Vil I gerne smage? Jo, tak. Kom nærmere. Husk at få lidt af det hele med. Desserten den smager skide godt, og den ser lækker ud. Jeg prøver så vidt muligt at lægge mærke til alle smagene, men det er svært at lige skille hver enkelt element fra hinanden. Det smager godt. Ja, det smager godt. I må gerne gå tilbage. Så mål for jer 4 er jo selvfølgelig at lave en gang rådhuspandekager, der både ligner og smager ligesom Eves. Det kunne faktisk ikke være værre. Vi har sat råvarer i køkkenet til jer. Vi har lagt opskrifter. Så spisekammeret, det er lukket. Vi har givet jer 45 minutter. Tiden starter nu. Jeg har ikke det der sådan kærlige forhold til pandekager, som mange har, så det er ikke der, jeg er skarp. Men positive briller, så det er sgu da spændende at prøve. Ved du hvad, jeg er ikke så god til desserter, så her lærer jeg i hvert fald noget. Jeg har aldrig lavet en is på nitrogen før, og jeg kan se, hvor svært de andre har haft det under træningslejr. Så det er jeg meget nervøs på. Jamen altså, var det dumt, at ikke kan lave pandekager før, når man står her. Men det er sandheden. Eve, du har jo taget en af dine signaturretter med rådhuspandekager. Ja, det her det er jo en fransk crepe, og ikke en Rasmus Klump-pandekage. Det vil sige, at de skal være helt tynde. De skal være let gyldne. De skal være ensformede. De kan ikke servere en mørk og en lys, og de skal passe på, at de heller ikke bliver for sprøde. Så der er rigtig mange faldgrupper lige netop ved Bestemt. Eves rådhuspandekager. Præcis. Det fatter jeg ikke en skid af, det her. Jeg får tilsat noget mel, og så sker der et eller andet, der ikke ser helt rigtigt ud. Hej Emil. Hej så. Så det er søde køkken rådhuspandekager. Ja. En signaturret. Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg siger. Det er ikke hjemmebane. Nej. Så det er lidt presset, at man lige får sådan en i hovedet i en eliminering. Er det et pandekage, du er i gang med? Ja, og jeg fatter ikke, hvad der sker her. Nej, det ligner tættere noget på en crumble cake. Ja. Jeg er helt udskidet. Du har lavet pandekager før, Emil. Det er mange år siden. Ja, men bare heldigvis, det er lidt ligesom at cykle, ikke? Har man først lavet det en gang, så kan man det. Ja. Så nu skal du have... Jeg ved nogenlunde, hvordan den skal være konstant, tænker jeg. Ja, ikke godt? Jamen, det er noget juks, det her. Det ligner jo opkast. Hvad tænker du i? Jeg vil starte forfra. Ja, det er jo en god start, jo. Jeg er nødt til at starte forfra. Jeg forærer lige de andre 10 minutters forspring. Jamen for helvede! Pandekagedejen er godt af lige at stå og trække. Så jeg får hurtigt bikset den sammen og sætter den til siden. Måske så det hele klumper bare sammen og sætter fast. Og jeg vil gerne have dejen, den ender med at være lind, glat, uden klumper.
Jeg kommer næsten så dårligt fra start, som jeg overhovedet kan. Det er jo, prøv at se, der er nogle klumper. Det forstår jeg ikke helt. Men lad den stå lidt, og så må vi se. Efter alt for lang tid ser det rent faktisk ud til, at min pandekagedej bliver til noget, der minder om en pandekagedej. Det ser bedre ud før. Nu overvejer jeg snart lige at bare lige stille den til side, og så går jeg i gang med min is. Jeg er da glad for, at min pandekagedej ligner et eller andet, der skulle være pandekagedej, men jeg er stadig mega presset. Jeg putter min isbase i rørmaskinen og får hældt nitrogen på. Konsistensen på isen kunne jeg godt tænke mig er forholdsvis fast, sådan så man kan lave en flot kynel. Det er lidt svært at vurdere, hvordan det går med isen, når jeg aldrig har lavet en is før. Men den bliver da stille og roligt mere tyk i det, så, og ligner noget, der på et tidspunkt bliver til is. Der er så meget røgagtigt omkring, så jeg kan ikke rigtig se, hvordan det går nede i rørskolen. Jeg har aldrig prøvet det før, så jeg ved ikke rigtig, hvordan det skal se ud, men den tykker. Den første pandekage, den er i hvert fald helt hæslig. Men det skal den også være. Den er meget blød lige nu, men den har lidt tid i fryseren, tænker jeg. Så det går bare i fryseren nu. Den bliver i hvert fald for tyk. Den første går altid galt, sådan er reglerne. Første pandekage for år, den er for tyk. Den kan ikke bruges. Den kan ikke engang bruges som testpandekage, så den ryger ud. Den er så grønnet. Jamen, jeg plejer egentlig at være rimelig glad til at lave pandekager, for det, fordi jeg er så nervøs, at min hænder ryster, så kan jeg ikke engang finde ud af at fordele dejen nu. Altså, for pokker, der foregår der. Det går fremad, hva'? Ja, jeg er ikke så tilfreds med min pandekagedej egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor den bliver så grønnet. Har du prøvet at sigte den? Jeg kan se den. Den går ikke. Ja, det gør jeg. Jeg synes, den er for tyk. Det ligner mere sådan en amerikansk pandekage, man får til morgenmad med sirup. Men altså, nu jeg kommer også på et tidspunkt, hvor jeg bare må sige, så er der pandekager. Nogle meget små pandekager. Er det små mindre end det? Ja, okay, så prøver jeg at lave lidt større. Måske er det også lettere at få dem ud af panden. Det er det. Større pande. Her er øllen, Ja. Ja, tak. Prøv lige at høre her, folkens. I har 20 minutter tilbage, og I skal have lavet en konditorcreme. Ja, Og den konditorcreme skal jo være kold, for at I kan bruge den. Ja, tak. Ja. Jeg er sindssygt presset nu. Det er den sværeste udfordring, jeg overhovedet er blevet stillet herinde i Masterchef. Jeg kan lige stå og hygge mig med pandekager, imens jeg laver alt muligt andet her. Jeg skal bare bruge 2 helt perfekte pandekager. Jeg har ingen endnu. Jeg har en, der kan gå. Tiden går åndssvagt hurtigt i dag. Altså, der er en fejl eller et eller andet. Det går alt for hurtigt. Ellers er der bare enormt mange elementer, vi skal nå det. Nok det sidste. Hun er lov. Den er lidt for meget farve, men okay, fint nok. Jeg pisker alt, hvad jeg kan i den her konditorcreme. Både for at den ikke brænder på, og for hvis der er nogle melklumper, så for at piske dem ud. Det her, det er ud over min evner. Jeg kan faktisk ikke se noget som